Hvem er skyld i den forfærdelige larm? Kejserens nye hitsingle. Kronk, så det ikke tilhører Kronk. Fingrene væk, bortset fra Kronk. Der er despoter, diktatorer, og med magtmanipulatorer. Der er adelsmænd, der dumme som en mur. Jeg troede, jeg havde slukket. Nå, tilbage til arbejdet. Det falder ham til græskar. Det mest fabelagtige græskar, Ride har set. At fryse ham ned indtil Halloween, hvor jeg tør ham op, udhuler ham og skærer det mest fantastiske Halloween-græskar i helt kongeriget, hvor de synes, at mit græskar er så smukt, at det gør mig til kejserinde. Det er brilliant, brilliant, det er brilliant! Han havde magt, før han kunne gå. Han er så cool, han er så rå. Han er stjernen i en 1000-årig slægt. Et mysterium og en ener. I Mesoamerika mener man, at alt hvad han har lavet er perfekt. Og her med mig kan jeg da aldrig få lov til at forklare min onde plan i fred. Aha, så du har en ond plan. Nu gør du det igen. Du forsøger at forgifte mig. Jamen deres bestand, kunne jeg tro sådan om mig? Mig, som har opfostret dem. Mig, som har været deres rådgiver i så mange år. Og sikkert nogle år det har været. Men de sluttede sidste gang, de forsøgte at stjæle min trone. Jeg troede, jeg havde fyret dig. Det kan godt være, men har du tænkt på, at jeg har dette? Oh my god. En flaske. Det hedder en Flaghawk, og det er ikke noget at spøge med. Sætter bare en enkelt lille dråbe af det her, og du er... Ja, det er fint. Vagter.